Nu kan du møde de moderne mammers på TV2 Fri. På kærlighed. På kærlighed. En gruppe italienske kvinder, der alle bor i Danmark, indvier os i deres egne stolte italienske madtraditioner. Til hovedret skal jeg lave risotto med gorgonzola, bær og valnødder. Og så giver de dig alle deres små tricks, så du også kan lave lækker italiensk mad, som hvor mamma lavede den. Så tager jeg simpelthen bare hvidløg fra, fordi så bliver det en aromatiseret olie. Men i stedet for at købe det, så laver jeg det selv. Og ofte med opskrifter, der er nedarvet gennem generationer. Den her dessert, det er den udgave, mor laver om sommeren. Og så efter jeg har fået børn, jamen så de skal jo ikke snydes for en god tiramisu. Så kom med og tag en sjov og livsbekræftende tur i det italienske køkken. Det er også noget, jeg har lært af min mor, at man står og laver mad med lidt kylling ved siden af. Glæd dig til Moderne Mamma på TV2 Fri. Premiere torsdag den 23. maj. Moderne Mamma præsenteres i samarbejde med Galbani.